ske? Han skal ramme ind her. Han skal ramme den del. Ja. Men han må ikke ramme den del, fordi du har armen der. Jamen, jeg kan også stå sådan her. Lars, gå lige væk, hvis... Nej. Du skal være fornuftig, så kom væk. Stop det der. Sæt det der. Jeg demonstrerer lige. Jeg tyrer ikke. Jeg tyrer ikke. Jeg demonstrerer lige. Nej, jeg tyrer ikke. Nej. Han slår sig. Nej, der skal ikke være nogen demonstration. Der skal ikke være nogen demonstration. Nu sker det fucking gay. Det gider jeg ikke. Nu sker det. Nu filmer vi. Okay, klar. Jeg tyrer ikke. Men vi har to forskellige vinkler. Ja, vi er så klar! Jeg synes, det er fucking dumt. Det er Martin, der tvinger mig til det. Okay, Lars! Martin, nu sker det! 3, 2, 1!